Jeg er ved at være klar til at tage til Yukon i Canada. Jeg skal løbe 300 miles løb, som starter søndag den 3. februar. Løbet er på 300 miles, 480 km. Det er det længste løb, jeg har løbet. Det er det, der man kalder et non-stop løb, så fra starten går til man er i mål, så løber tiden. Min forventning til løbet det er, at det bliver en kæmpe oplevelse, både naturmæssigt og løbsmæssigt. Og håber på, at vi kan alle de døgn, vi er i gang med, få løbet en del og holde os sunde.